Jeg ved efterhånden snart ikke, hvad jeg skal sige. Mine damer og herrer, jeg har spillet FUT Champions i weekenden, og jeg leverede mit bedste FUT Champions resultat of all time. Jeg gik 14-6. 14 wins, mine damer og herrer. Klotcher altså op. Skal jeg vinde de sidste 3 streg eller sådan noget, og gør det altså bare. Hvilket betyder, at jeg selvfølgelig i den her uge er tilbage med endnu en gang rewards. Den her gang nogle banging rewards, efter det i sidste uge ikke gik særlig godt. Jeg endte på 6 wins sidste uge. Det var ikke særlig godt. Ja, det skal vi snakke mere om, fordi det gik så godt den her weekend. Og ikke nok med det, ikke nok med det. Så har jeg også, jeg har samlet nogle point sammen af det her XP, man får. Og jeg faktisk nåede helt herop til, at jeg har det sidste niveau. Vi kan indløse det aller sidste niveau. Jeg kan vælge mellem Mateus Cunha, Kunde, eller bare at få den her pakke her. Og jeg er vanvittigt meget i tvivl om, hvad jeg skal gøre. Problemet er bare, at jeg mangler en ny angriber til mit hold. Og det her Mateus Cunha-kort ser fuldstændig nasty ud. Altså nogle af de, ja, altså stats, der er på kortet, er fuldstændig vanvittigt. Og han kan spille mange forskellige positioner. Men prøv her. Prøv her. Game for the game. 3x86+. Hvis vi ender med at få kun 3-6 slutspillere, så bliver jeg meget skuffet. Så please, EA, kan vi step up? Well, ja, lad os da bare se, om det kan. Vi starter selvfølgelig først og fremmest lige ud med de her 3 spillervalg her. 1 ud af 4 forskellige sjældne spillere. Alle sammen er 84+. Lad os se, hvad vi får. Vi tager den allerførste her, hvor der, wow, absolut intet godt kom frem. Det var utrolig dårligt. Dårlig start. Okay, vi fortsætter. Næste, come on. Come on. Are you kidding me? Are you kidding me? What? What? Okay, så er de 8 spillere, der kommer frem, så er en været over 84. Okay. I guess vi tager hende her. Russo her. Vi har lige en tilbage. Hvis vi ikke engang får noget, der bare er mindst en 87 eller sådan noget. Så det er jo fuldstændig katastrofalt, det her. Please, EA. Oh my god. Oh wow. Wow, det er fuldstændig håbløst. What? 86? Er det bedste? En 84, en 85 og en 86. That shit is fucking trash, dog. Get the fuck off the airway. Så sidder man og sveder 20 kampe for sit bedste resultat, og så tænker jeg, ja tak. Det bliver vi lige rewardet med en 85, en 84 og en 86. Holy shit, det var da elendigt. Well, der er ikke så meget at gøre. Vi hopper bare videre. Jeg har en masse forskellige pakker. Vi har selvfølgelig først og fremmest en FUT Champions Rewards. Jeg har nogle af de her, jeg også fik fra andre af de her, altså de her levels, man kan stige i. Der var selvfølgelig den sidste, jeg valgte her, 3x86+. Der var nogle andre af dem også. Jeg mener, den her var den ene af dem, 2x85+. Uden at være helt sikker i hvert fald. Og så har jeg faktisk også lidt packs, fordi jeg spillede squad battles, og tror, jeg fik guld 1 eller sådan. Jeg kan ikke huske, hvad fuck det var. Jeg fik et okay rang der også. Så der er også lidt derfra. Så det er jo nogle fine packs, men wow, hvis det er sådan det her. Altså, hvis vi får det, som det har set ud indtil videre, så tegner det umuligt særlig godt det her. Men lad os starte på den her premium guldspillerpakke her. Lad os se, hvor det bærer henad. USA, det kunne egentlig være meget godt. Vi tager en Keeps fra USA. Who that? Well, ikke nogen særlig god i hvert fald. Simpelthen lige i det elendige start. Det tegner meget skidt. Og jeg sidder og bliver ved med at tænke, at jeg skulle have taget Cunha. Han havde set så godt ud på mit hold, bro. Okay, men altså lad os da bare, I guess, få overstået de her pakker her, uden sådan nogle af de der guaranteed ratings. Hvad er det her nu? What? Det må være en kvinde, ja. 83 rated igen. Det er bare ikke godt nok, altså. Det er virkelig, virkelig, virkelig ikke godt nok, det her so far. Men den her jumbo-pakke med sjældnespilleren, 100k pack. Surely, vi tager en, er det Thiago eller sådan noget? Nej, det er Parejo, tror jeg faktisk, det er 86 rated. Det er det der, som man jo bare packer konstant. Han er sådan 100k pack merchant, føler jeg nærmest. Han er i dem alle sammen. Spørgsmålet om der ligger noget andet decent. Vi får sgu en Robert Skov. Come on. Det tager vi sgu gerne. Det kan noget det der. Jeg kan også sige, det ikke for noget som helst. Absolut ikke. Men ved du hvad? Svært at klage. Robert Skov. Legenden ham selv. Og ja. Igen så er det bare totalt elendigt for resten. Vi fortsætter. Vi har en ultimativ pakke. 125k pack. Igen. Det skulle jo gerne give noget godt. Vi tager en tysk CDM, og det kan være meget forskelligt. Vi tager en 87 rated. Det er decent nok egentlig.
Også tradable samtidig, så vi får selvfølgelig nogle coins i banken. Jeg tænkte lige først, om det var Kimmich. Det kunne faktisk have været lunt, hvis det var ham. Men vi tager trods alt en Oberdorf. Jeg går også passe for, at vi også Laporte, så nogle decent højt rated spillere, uden igen at bære noget super imponerende. Vi har tre pakker tilbage, og legit, det der bare frustrerer mig der på... Ja, hvis jeg lige går under og kigger på mit hold, så kan I legit se det. Det her, det er mit hold. Det er det her hold, jeg brugt til den her VL. Jeg spillede 4-3-2 in-game. Så det vil sige, det så sådan her ud. Og jeg har den konklusion, efter jeg spillede min 20 kampe, at nok klart det svageste led på holdet, det var Callum Wilson, som egentlig startede ud med at være virkelig god for mig, dengang jeg startede med at bruge ham, da jeg låste op for kortet. Men siden han er blevet meget anonym i langt de fleste af mine kampe. Så jeg var sådan lidt, jeg skal legit bare ud og have en ny Premier League angriber. That's it. Jeg skal have en ny Premier League angriber. Så kunne jeg have været fuldstændig fænomenal at smide op der. Så, altså, han har basically bedre stats i nærmest samtlige af kortstatsene. Højere skill selvfølgelig også, kan spille flere forskellige positioner. Ja, han havde været... jeg sidder ved ikke om tanken nu. Han bare havde været en kæmpe fornøjelse at få ind. Men sådan er det. Men jeg vil også tage et kig på holdet. Ikke fordi jeg skal bruge lang tid på det, men for jer der måske interesserer for det. Det er sådan her meget kort. Det kan være, jeg laver et recap faktisk. Det tror jeg nok, jeg gør. Men ja, jeg har opgraderet lidt siden sidste gang, som I nok kan se. Og jeg synes bare, basically alle de steder, jeg har fået nye spillere ind, er det bare blevet bedre. Altså den her Araujo Marquinhos kombi nede i centerback forsvaret er fuldstændig vanvittig. Donnarumma, han er fin. Klaus er vanvittig ude på højre bakken, og Mendy, han er bare alt for god i forhold til hvad han burde være in-game. Sådan er det. Declan Rice, jeg er så glad for at jeg lavede den SPC. Han er vanvittig. Tchouameni gør det fint på den defensive midtbane der. Julie, som I så jeg pakket i den her hero pack i en af mine forrige videoer, også fantastisk. Nkunku igen, hvis man skal påpege et svagt led på holdet, så havde det enten været Wilson eller Nkunku, så han kunne nok også stå for skud næste gang. Som sagt, Wilson startede godt ud, vil gerne af med ham, og Jungmin Son, han er bare en champ. Jeg havde ham legit tradable i forvejen, og så pakkede jeg ham så som tradable samtidig, så jeg kunne sælge hans gamle kort, jeg havde liggende, og så havde jeg ham her som first owner, og den der altså finesse shot playstyle plus. I ved det altså godt, hvis jeg spillede på James den her weekend. Det er fuldstændig vanvittigt. Men nok sniksnak. Vi har som sagt tre pakker tilbage, og hvis jeg simpelthen ikke bliver rewardet for det her nu, så det er helt galt. Lad os starte med den her to sjældne guldspillere på 85+, som jeg mener, man fik for at nå i niveau 39 eller sådan noget i den stil. Og vi får altså en Toni Kroos, ligner det. Og han er vel kun 6 fish rated nu. Ja, det er han. Og der er ikke nogen double walkout. Det er meget... Jo, den kom der. Okay, og hvem får vi der? Vi får en Lautaro Martinez, surefish rated. Okay, decent. Decent enough. Jeg skulle lige til at sige, der skal vel næsten komme en eller anden gående ud bagefter. Det gør han så der. Han er så main walkout i pakken. Som igen, jeg kan jo ikke sælge dem, men det er der fine spillere at have liggende, trods alt. Så ser vi altså med to pakker tilbage. Den her 3x sjældne spiller 5+, den kan handles, det vil sige, det er den, jeg har fået fra Foot Champions. Men lad os lige starte med den her. Den, som jeg basically valgte over at få Matheus Cunha, som er en straight up direkte upgrade på min nuværende angriber. Jeg bliver så frustreret, hvis der ikke er bare et eller andet, der har været worth ved at tage den. Så please, kan vi ikke godt... Er det Martin Ødegaard? Det er den ene walkout. Der kan komme en anden main walkout. Please, som surely er bedre. Please. Please. Hvem kommer? Det gør... Who's that? Paredes. Irene Paredes. I mean, hun er 88 rated. Og generelt, næsten ligegyldigt, hvilken kvindelig barselspiller du pakker, så er det vanvittigt godt. Men lige hende her, der føler jeg simpelthen, jeg må stå af. Oh my days. Kunne det ikke have været sådan... De kunne have givet mig en Putellas, eller hende der, hvad hedder hun, Hansen, eller sådan noget. Der er så mange gode muligheder. Og så er det Irene Paredes. Jesus Christ, og vi får endda en, vi vitterligt fik i låst. Vi havde en ikke i låst. Nice, let's go. Okay, thank god. Well, det efterlader os med en sidste pakke. 3x85+. Og de kan handles alle sammen. Så lad os please få et eller andet godt, EA. Det kan ikke være så svært. Bare stik os et eller andet lækkert. Kom med det. Vi vil se det her. Engelsk højre bak fra Barca. Er vi ude i et eller andet kvindeligt igen? Hvem er det her? Det er hende der bronze, bro. Får vi en til? Får vi en anden walkout? Please, vi får en anden walkout. Der kommer simpelthen ikke nogen anden walkout frem. Oh my god.
Oh my days, hun er main walkout. Hun er main walkout. Igen, som jeg siger, en kvindelig basketballer. Der er så mange gode muligheder. Og så er det bronze, dude. Hvem får vi ellers? Vi får Grealish og Çalhanoğlu. Oh my days. Det er elendigt. Det er decideret håbløst, det der. Altså prøv legit det at se her. Der er en Putellas. Der er en Hansen, som jeg var inde på. Selv hvis man skulle have en anden centerback, så skulle det være hende her Mapillion. Der er så mange gode muligheder, altså. Og så, ja. Ud af de kvindelige basketballspillere, så det her så min samling. Så, jeg har basically fået alt del ind i. Den der Mateus Cunha der. Oh my days, jeg skulle bare have gjort det. Grunden til, at jeg ultimativt ikke gik med det, var første gang på grund af content. Hey, come on. You know me. Men altså også bare et eller andet sted sidder jeg med følelsen af, altså, der skal nok komme noget bedre. Altså, der skal nok komme et bedre angrebskort alligevel. Om det så bliver et SBC, eller et nyt kort, der bliver udgivet, eller whatever et objektiv. Altså, jeg føler, der skal nok komme noget alligevel, hvor, ja, hvis jeg så havde taget Mathias Cunha, så kunne jeg måske have holdt på ham i en halv måned, så kunne jeg have fundet noget nyt. Så jeg holder stadig på, at det er okay, at det er end of the day, men det er bare utroligt, at ja, der alligevel ikke kunne komme noget bedre ud af det. Det er faktisk meget, meget frustrerende. Specielt fordi 14-6, bro. Altså, ja. Og det, altså, jeg føler legit ikke, at mine rewards var bedre end sidste uge, da jeg åbnede rewards for 6 wins. Og det er bare, det er faktisk crazy. Det er faktisk crazy at tænke på. Men sådan er det. It is what it is, mine damer og herrer. Jeg vil sige, det positive, jeg altid tager med fra de her pengeomlægninger, især specielt rewards og så videre, det er, at jeg er glad for, at jeg ikke bruger penge på det der fucking scam FC points. Altså, det, hvis der nogensinde har været altså en større grund for jer, for ikke at spille jeres penge på det, så se den her pengeomlægning. Man bliver ikke rewardet for det. Så lad være. Altså, fair nok, nogen af jeres YouTuber gør det for lidt content og så videre. Jeg skal ikke afvise, at jeg selv kunne finde på det på et tidspunkt. Hvis man sidder og tænker, jeg skal sgu lige smide nogle penge ind, så jeg kan få et godt hold. Man bliver bare skamet. Sådan er det bare. Så jeg vil altid være fortæller for, fuck I ikke, fuck jeres hit points, og ikke fuck jer, der har set med. I er faktisk nogle legender, alle sammen. Jeg elsker jer alle sammen super højt. Mega, mega fedt, I gider at se med endnu en gang, og vi er selvfølgelig tilbage med endnu flere, både Pago Binnings og ja, Food Champions, generelt alle mulige forskellige ting. Eventuelt, altså hvis der kommer nogle nye, der kommer for eksempel den her Icon Pack, kunne være, at jeg kunne lave den. Så hvis der kommer lidt spændende SBC'er, og ikke mindst også generelt rewards, det skal der nok komme en masse af. Så ja, stay tuned for mere i fremtiden. Mine damer og herrer, andet jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, kæmpe fornøjelse. Tune her, fordi med alle sammen. Smid like på den på videoen her, hvis I nød at se med. Og ja, subscribe, hvis I ikke gjort det endnu. Tak for med alle sammen. Peace out.